Hey yo, hvad så der, marker? Jeg er nede med Istergade, for jeg er nede med polakker. Yes sir, og jeg bringer de løgne. Jeg er sned med at spærre med din mor i øjnene. Yes sir, man, jeg venter længe, og det fedt, at din mor ikke tager penge for det. Yo, Kaiser kommer med sparis, tager på Istergade, knipper din mor, det er fedt, at det er gratis. Yes sir, det er Dr. G. Jeg knipper hans mor, men jeg er allerede rig. Yes sir, fuck om jeg får AIDS, for jeg kan jo spare på mine penge som Bill Gates. Yes sir, det er det jeg vil bringe. Jeg skal rappe om kønssygdom i den ring. Hey yo, det er der jeg har dræbt. PB er ked af det, fordi hans bedste ven lige har tabt. Yes sir, man, jeg bringer dig i døden. Hey yo, ham der Mikkel, han bliver slået af jøden. Hey yo, alle ved at du er generet. Du har ikke engang råd til en fucking prostitueret. Yo, Kaiser, jeg er sej, man. Alle ved at jeg tager de der prostituerede i Thailand. Yes sir, nemlig. Lav noget larm, hvis PB ikke er en PIMP. Yeah. Kaiser! Yo, jeg vil ikke sige de der søde ting. Plus din rap mindede mig mest om udstødning. Yo, så du kan godt tage og droppe ind. Du er så fattig i Istergade, ingen gang vil lukke dig ind. Yo, så jeg kan sagtens fornemme det. Plus at du lige før fik det letteste emne. Yo, så tjek de bilstiler. Plus PDP kører der over, som det var fucking Formel 1 biler. Yo, så du ved at du er dum og sløj. Plus at kakken skal smække dig et napper dit undertøj. Yo, så du kan se det. Jeg får ting lavet, og det kører hurtigere for ham der PDB. Yo, så du kan bluse i dommen. Plus du kunne ikke score med en tusse på lommen. Yo, så du må indse, du kunne ikke engang score på Istergade. Det er han for grim til. Yo, det er filosofi. Du kunne ikke finde Istergade, du er ikke god til geografi. Yo, du skulle ikke fuck med Peter. Jeg vil ønske, du tog tilbage til Skanderborg og blev der. Yo, så du ved, at du kan bruge dit hav. Plus du ved, hvem der styrer det der i København. Yo, du ved, at jeg kan fucking flex den ho. Så jeg giver den lige en ekstra gang op på Vesterbro. Yo, jeg vil bedrive det svin. Du skulle rappe om biler, det var flot med de skrevne rim. Yo, jeg er musiker, der får koda. Du kommer bare cruisende i din Skoda. Yes sir, man, alle ved jeg gør det. Alle ved at jeg fucking tør det. Yo, jeg vil fortælle det. Hvis du havde en bil, vil Kaiser, jeg afmonterer dine fælge. Yes sir, man, du ved at jeg dør. Jeg kører rundt, og du er min frisør. Yes sir, og din mor hun onanerer ved tanken om at Kaiser er postmand Per. Yo, alle ved du er senil. Jeg er ikke postmand Per, men fuck Emil. Yes sir, og yo, jeg er pænt plat. Jeg er ikke postmand Per, men tænder på en kat. Yes sir, og yo, det er sådan det går. Yo, fuck om du disser Skanderborg. Yo, det er mig, der leverer fnisen og tager dig ud som Kim Jensen i TV-avisen. Yes sir, så fuck den her så. Jeg tager dig ud ligesom på DR2. Yes sir, yo, jeg er bigger. Du står og spiller maskulin som Arnold Schwarzenegger. Yo man, men du dør. Du er ikke Arnold, du er for dum til at blive guvernør. Yes! Kaiser! Yo, jeg starter med at svine ham. Det er sjovt, han siger postmand Per. Jeg er den eneste, der synes, han ligner ham. Yo, så du bliver blæret i nat. Så kan ham den lange skud der være din kat. Yo, så du kan fatte det for flæk. Men så ham den lange sælger katten i sækken. Yo, så du fører ikke mod pæd. Jeg kommer i din lille bil og kører derned. Yo, han har ikke nogen god dag. Han siger, han vil stjæle mine fælge, mens jeg har en Skoda. Yo, kan jeg forklare det, mister? Du har ikke engang penge til de gratis aviser. Yo, så du er jo bare en hofnar. Og du står og snakker som om du har penge til en sportskar. Nej, for yo, det sus, men du har ikke engang penge til at give bussen. Du er en taber. Jeg står og gaber. Har ikke penge til bussen, så han smutter ind bagfra. Yo, jeg ryger det der cool hat. Den nar har ikke engang penge til sit buskast. Yo, så du ved, at jeg kan slå ham hårdt. Hos PDB, han har penge til et månedskort. Yeah, så jeg repræsenterer og fortæller lidt mere. Yo, så lad mig bare sige det som dom. Jeg starter, jeg gider ikke sige noget, som hans punger er tom. Yes! PDB! Yeah. Kaiser! Tredje år, sidste runde. Hey yo, du bliver aldrig guvernør. Fuck busser, du er for dum til at blive buschauffør. Yes sir, man, det ender fatalt. Hvis du blev buschauffør, så vil du køre galt. Yo man, jeg rocker på det beat. Du kører galt som Sandra Bullock i Speed.
Yes, man, og du kommer i knib. Kaiser kører som center på et skib. Yes, det er dig, jeg vil pande så. Fuck denne bro, PDB, du æder med grimme sko. Jo, det er det, jeg kan tage, ja. Dine sko er mere kikset end din fucking lada. Yes, man, det er sådan, det går, og du dør. Mr. Kaiser, jeg kører rundt som en chauffør. Hey, jo, det er ikke mig, der bejder. Fuck biler, jeg pimpet som jøden på en lowrider. Yes, man, jeg rocker den hyggel. Jeg er cool som jøden på en lowrider-cykel. Yes, dig vil jeg flytte cool. Du er ikke nogen lowrider, fordi at du kører med støttehjul. Yes, Kaiser er her crazy. Du kører med støttehjul som en baby. Yes, man, det er ikke for at gøre dig sur. Kør på din cykel, kør ind i Kaisers mur. Yeah, det går ondt i panden, for fanden. Yes! Yes, sir! Så er det PDB. Tredje og sidste runde. Jo, I ved, jeg er rigtig sej. Det mindste er mine sko sgu ikke så grimme som dig. Jo, du laver ikke de smukke sange. Du står og vifter med armen, som om at du vil hugge brænde. Jo, men jeg har sgu en følelse af, at du har glemt noget. Jeg tror, det er din økse. Jo, så jeg kan give dig et klart økse. Eller jeg kan bare hakke dig ned med en brandøkse. Jo, så du ved, at jeg kan stave det. ØKSNE, men jeg gider ikke hakke dig, det du får lavet til. Jo, du fugler det ikke. Du er så størrelse, så du kan sutte min pik. Jo, så du beviser, at du skal ikke komme op på mig. Du burde bare kalde mig for mister. Jo, så du ved, at jeg ikke bare er den samme, mens jeg brænder din stil, som var det pejsebrænde. Jo, så du kan fucking se det gejster. Jeg hælder dig i pejser i slutningen af den her cypher. Jo, så I ved, at jeg er larmende. Plus når jeg skrider af den her scene, sgu da flammende. Jo, du kan se det. Lige om lidt står der flammer op fra den her fucking scene. Jo, for jeg har de slemme rim, og jeg giver mig en mikrofon er som et bål fyldt med benzin. Det var PDB. Dommer nummer 1 siger 2-1. Dommer 2 siger 1-2. Og dommer nummer 3 siger 3-0. Det betyder, at PDB er videre, og dommerstemmerne